er jul. Og tidens fylde er oprundet til at afbryde med en vigtig, skråstreg hurtig meddelelse til alle juletrafikanter derude i den store globale virkelighed. Reiner, vil du lige oversætte dette for alle vores kosmopolitiske seere worldwide? Ja, yes, it, we interrupt with portion message to all Christmas drivers. Ja, vi skal ikke spille tiden med unødig skråstreg overdreven ståhej med dette, men straks stille over til Børge Kappelund. Jamen, det er fløjtende. Jamen, det er fløjtende ligegyldigt. Børge, ja. Du har en melding til os worldwide fra Kingston. Ja, fint. Det drejer sig om, at i nordgående ja, retning... Ja, Børge, jeg skal lige sige til seerne, at det er Kingston på Jamaica. Ja, det drejer sig om i nordgående retning, ud af byen, der er der ikke mulighed. Ja, lige et øjeblik, Børge. Det er Jamaica i Karibien. Ja, som jeg og ved. Du har altså en melding til os, Børge. Og nu kæft, Finn! Ja, det gælder jeg derovre. Yes, you! Yes, we're making television here! Det er til... Ja! Ja, det drejer sig altså om, at ud af byen i nordgående retning, og der er begge spor spærret. Man kan ikke komme igennem, og det kan ikke nytte noget. Det var da fantastisk! Ja, Hvad der mistede vi vist forbindelsen til Børge. Men det var altså Kingston, Jamaica,